Hej alle, mit navn er Annika Torup. Jeg er 25 år, og så er jeg til hverdag musiker. Jeg har lige færdiggjort HF Flow for, det må være 2 måneder siden snart. Og jeg er blevet student. Og så tænkte jeg, at der skulle ske noget. Så jeg har uploadet en sang jeg lavede for 2 år siden, da jeg gik på FGU i Svendborg. Den har jeg nu valgt at indsende til et online distributørfirma og få offentliggjort min single. Min første helt selvlavede og selvskrevne single. Det er fuldstændig surrealistisk at tænke på, at den er ude på Spotify lige om lidt. What? Så nu handler det egentlig bare om at gå ind og høre den. Ja, den er ikke lige kommet på Spotify nu, men man kan gå ind og gemme den, før den udkommer. Og ellers så ligger den allerede herinde på YouTube. Den ligger så desværre ikke inde under den her profil. Men hvis man søger Anova, eller navnet Tak og Farvel på YouTube musik, så kan man finde den der. Og så er den vist også tilgængelig som lydfil på TikTok. Så ja, det er jo et kig værd. Og jeg håber bare virkelig meget, at I har lyst til at lytte til den. Yes. Til hverdag, der bor jeg med min kæreste, og vi har ham her. Ikke Simba? Hej. Og så har vi en hund på besøg, der hedder Hunter. Men det er min dreng. Ja, du er så sød, ikke? Ja, du er mors hund. Og vi bor et mega lækkert sted. I et lækkert hus. Så ja, jeg håber virkelig meget, at I vil gå ind og lytte til min sang. Fordi så kunne det måske være, at der udkom noget mere på et tidspunkt. Hej hej.